sige noget om sædskifter med mange efterafgrøder? Det vil jeg jo gå rigtig aktuelt. Hvad er det her nu for noget? Kender I ham her? Nej, det er ikke Grundtvig. Det kunne det måske godt have været. Det er Darwin. Og hvad var det, Darwin han sagde? Survival of the fittest. Og det betyder overlevelse af den, der er bedst til at tilpasse sig. Og det er jo det, der er indgang til det her. Det er ikke det stærkeste, der overlever. Det er den, der er bedst til at tilpasse sig. Og derfor der har vi noget, vi skal tilpasse os. Og det andet her, og det ved I, hvad er. Gør I ikke det? Det er jeding. Ja, det er jo godt. Jedingmageri. Og det, hvorfor tager jeg det med? Det er fordi, der var nogle bønder der i 1880'erne, der forstod at tilpasse sig til de lave grundpriser. De lavede andelsbevægelse. Og hvad er det her, men jeg kom bare til at tænke på. Tænk, hvis de nu har taget hestene og redt rundt i København i 14 dage op på streget, i stedet for at lave andelsbevægelse. Hvor har landbruget så været henne? Det har været rigtig skidt. Så det, der drejer sig om, det er simpelthen at tilpasse sig. Det skal jo ikke engang til det her, så det er ikke spor træt. Jeg må godt nok indrømme, at da jeg lige fik de der 30% målrettet efterafgrøde, der havde jeg så ligesom ham ud fra i Kildbæk der. Men det kan jo ikke rigtig nytte noget. Vi må indrømme, at det her det er lidt meget, og sådan helt overordnet, så er det 30% plus måske nogle MFO efterafgrøde, så er det på 46,9%. Så kan vi da i hvert fald sige, at FALK har vi da i hvert fald fået vores løs styret med hensyn til efterafgrøde. Så er der også nogen, der er nogen, der er oppe på 50 og nogle kvægbrugere, der er nogen, der underholder, men de skal have 110%. Men, I skal også lige have den her med, altså det der med, at man vælger jo ikke selv regler, men man vælger selv holdningen til det. Der er nogen, der siger, at det her, det gider jeg bare overhovedet ikke længere. Der er også nogen, der siger, at det her, det er en kæmpe udfordring, og det vælger man selv den udfordring, eller den tilgang til det. Det er så det indgangsbønd til det her. Når man siger, det her, det tilskud, det skal jeg ramme ud, og det er landmænd, vi er gode til. Der er nogen, der siger, at man skal have 7 landmænd ind i det bil, så skal man smide tilskud ind. Godt. Så lige kort fortalt, hvad er det, I skal tilpasse jer til, hvad er det med sædskifterne at gøre? Jamen, det er jo de her muligheder efterområder. Nedsat kvote. Brak. Og så er der brak langs vandløb. 20 meter bredde. Det tæller faktisk 4 hektar, og det er jo egentlig meget morsomt, det er faktisk de gamle randzoner, der ligger der. Og det passer med, at de der randzoner, man fik fjernet, det svarer sådan set til 200.000 hektar efterafgrøde, man så lige fik fjernet der. Det var måske alligevel lidt dumt. Tidlig sol vintersæde, det er sådan set det eneste, man har fået rykket på. Tidlig var det en fjerdedel. Mellemafgrøde kender vi. Og den skal vi nok til at tænke på igen, det kommer lidt tilbage til det. Altså hvor man så efterafgrøder den 20. juli, og så har vintersæde 20. september. Der har I jo klart en fordel, som også Niels viste, så direkte ned i nogle efterafgrøder der efter 20. Og så er det noget med energi. Men som jeg sagde også, vi har haft meget svært ved at flytte noget af det her. Vi har foreslået over vinteren efterafgrøder skulle tælle mere, og hvorfor må man ikke så vintersæde 20. oktober. Man må pløje det 20. oktober. Men nej, det skal være en forsåret afgrøde. Nå, vi kæmper videre. Men det er de her tilpasninger, og det man lige skal lægge mærke til, det er selvfølgelig, at nedsat kvælstofkvote, der får man ikke noget tilskud. Det gjorde vi i 2018. Men det var faktisk nogen, der fik en check for. Men, ja. Hvad sker der nu, hvis man siger, at det her det gider vi ikke? Vi laver nogle efterafgrøde, vi giver, så tager vi lidt træk. Det er altså rigtig meget, skal jeg helt så sige. Har man husdyrgødning på 80 kg ind, så ryger der altså 45 kg ind af kvoten på i gennemsnit per hektar. På planteavl er det knap så slemt, der får vi jo et træk i gennemsnit på 28 kg ind. Så vi er nødt til ligesom at kigge på de her ting. Så lige for at kigge på kvælstof, så vil det være sådan, at det er jo især svinefolk, der skal fodre kornet op. Det er der, at det rigtig begynder at gøre rundt og flytte sig fra optimum og ned. Planteavler kan måske lidt bedre leve med det. Jeg mener ikke, der er nogen, der kan leve med umiddelbart at tage hele kvælstofkvoten. Men det kan godt være et supplement. Det kan man forskellige holdninger til. Det var egentlig ikke det, jeg skulle sige, om det var bare sådan en indledning til at få det her til at fungere. Jeg har kigget på sædskifter.
Der kunne være mange forskellige. Jeg har et her sådan mere klassisk vinterraps, hvede. Det kunne man så tidligt efter vinterrapsen, det kunne nok gå. Så putter man efterafgrøde ind, så har man vorbyg. Kunne man så en mellemafgrøde der, og så har vintervede med efterafgrøde vorbyg. Og så måske vintervede, eller vinterbyg, tidligt så eventuelt. Så er vi oppe på 50% efterafgrøde, når vi tager det hele med. Når vi tager lige et omregningsfaktor med, så er vi oppe på 50% efterafgrøde. Så det vil egentlig godt finde nogle sædskifter, der kan køre igennem. Der kunne også være vinter, raps, og så hestebønne, hvede, vorby, der har vi også nok efterafgrøder. Vinterraps, hvede, havre, hestebønne, hvede, hvede, og så en mellemafgrøde der. Og det var så lige det gode spørgsmål, når man nu er CA-entusiast. Gælder det her i CA, den der mellemafgrøde, bryder den forbandelse med hvede efter hvede, det kunne man så have forskellige holdninger til. Men hvor med alting er, så kan det sagtens lade sig gøre at få de her efterafgrøder passet ind. Vorebygge ud, altså frøavlerne, det er jo næsten for nemt, fordi de har jo den her tæller med sig med få, og den kan man lade ligge. Man kan også lade ligge som mellemområde. Det skal man også være med på. Det eneste man ikke må gøre, hvis man har folkrest, det er så ved mellem den 7. september og så den 20. september, fordi så tæller det væk med som tidlig såning eller mellemområde, så det har vi lov for der. Så har man sådan set på en eller anden måde dummet sig lidt. Ja, er der en fordel lige til de 250 kroner med, så man finde noget andet sort. Så har jeg en her med noget vinterraps og noget hvede. Og så har jeg fået majs med ind, og det er egentlig fordi, jeg synes ikke, at det er det store problem at finde sædskifter og få de der efterafgrøder ind i. Jeg synes egentlig, at problemet er, og også dels få sået alle de efterafgrøder, for hvis det bliver det ordentligt, men også få så stort et areal med vores sæde. På nogle jordtyper har vi ikke ret lang tid til det. Det kunne godt være, at majsen måske kunne også på svinebrug til opfordring, måske kunne begynde at blive interessant af den grund, at vi får, den kan jo sås lidt senere end vores sæde. Og vi har også nogle andre græsmidler i majsen, som måske godt kunne lige pludselig gå ind og blive interessant. Det vil godt, at der er nogle tekniske problemer med at få det til at fungere. Men der er jo der folk, der bruger majs på svineejendom. Så måske er det noget af det, der kunne komme med. Men altså, som sagt, så er det egentlig ikke så meget udfordring at få fundet nogle sædskifter, der kan køre med så mange efterområder. Det ser mere udfordrende i, at det fungerer efterområderne ordentligt, fordi vi kan alle sammen være enige om, hvis efterområderne skal være der, så skulle de helst lykkes, så nogen der bliver til billede af. Det er sådan set det der udfordring. Og vi kan jo sige, at de sidste 5 år, hvor vi har haft dem med få efterområder, der har vi haft de første 3 år fik vi dispensation for sols frist på grund af vand, så fik vi dispensation på grund af, at det var for tørt, og så fik vi de fleksible sådatoer, fordi det også var, fordi man kunne ikke leve med dispensation. Der er rigtig mange, der har sået, ja, den 20. august, den var nok lidt fleksibel nogle steder i deres indberetning, og der er også nogen, der har været hen i september. Så vi må bare sige, at vi har en kæmpe udfordring med at få det etableret rigtigt. Altså, hvordan er det, man skal nå at så mange efterafgrøder? Nå, jeg vil så lige også vise det her, for det er sådan et puslespil, som man kan få rigtig meget god tid til at gå med, men jeg regner ikke, ja, hvor mange har styr på de her efterafgrøder i jeres markplan? Fuldstændig. Nå. Ja. Er det fordi, I ikke gider have dem, eller? Ja, du har det, vel? Jeg har lavet, ja. Men altså det, der er lidt pointen i det, det er jo, at vi har nogle steder, at vi er nødt til at bruge noget efterafgrøde heroppe til at dække vores MFO-krav. Og der er pointen jo, at hvis man har nok brak, så kan man flytte de efterafgrøder herfra og herned til at få tilskud til. Det er sådan til lidt det, I lige måske skulle få hjem og overveje. Fordi der er rigtig mange af jer, der måske har en pæn konto for de vigtige efterafgrøder. Og den kunne man måske begynde at hæve nu. Sådan at man faktisk hver gang, hver gang jeg flytter, I kan se, det er kun nok faktor 0,3, hver gang jeg flytter efterafgrøder heroppefra og herned, og så erstatter med bræk, så får jeg faktisk 3,3 hektar efterafgrøder puttet ned med 500 kroner i tilskud. Det er faktisk 550 kroner per hektar i ekstra tilskud på den måde der. Plus, at jeg jo slipper for at få noget
det der mit budskab, det er, at der er måske nogen, der skulle overveje, som ham her, at gå ud og lege noget bragt, hvis ikke man selv har bragt noget. Det er sådan set lidt en af de måder, jeg mener, man kunne tilpasse sig på. Jeg har lige selv formidlet 4 kontrakter på at lege og bragt netop nogen, hvor altså, nu kommer jeg på fra et sted, hvor der er rigtig meget fokus på, på at vide til grise, og derfor kan det en fordel at flytte dem derned, fordi så får de mere ved ind i selskiftet, plus at de rent faktisk får en god økonomi i det. Hvis man leger brakken, så får vi også hektar tilskud. Det vil sige, at sådan en hektar brak, bare i ekstra tilskud, der er det faktisk de første 3500 kroner med i det system der. Så det kunne godt lige være noget, man skulle hjem og overveje. Men I kan godt se, at det, man skal godt, når det er 450 hektar sejten om, han er oppe at have 70 hektar efterafgrunde, der er en mellemafgrunde, og så tidlig så 50 hektar. Og alligevel, så mangler han 37-50 kilo ind i at nå, uden at få et han får faktisk stadigvæk et træk i kvoten på 1,3 kilo ind på hektar. Godt. Så det er den øvelse, I skal hjem og lave. Og så lige for at repetere det her, opfyld. Det første, man skal sørge for, det er at få det der MFO-krav opfyldt. Enten med efterafgrøde eller brak. Det må jeg altså ikke glemme, fordi så ryger jeg en rigtig stor del af hektartilskuddet. Og start med de lette løsninger. Altså lav markplan for 21. Det kan I jo passende gøre her indtil nu, den er tjenlig. I får sat ud, finde ud af, hvor er det, I skal have årsag i 2021, og så få sat efterafgrøder på der. Find ud af, er der nogle steder, I tør så tidligt. Og det ved jeg godt, det skal I jo nok passe på med de græsproblemer, nogle af jer har. Overvej det med mellemområdet, der synes, tror jeg faktisk, I har en fordel frem for rigtig mange andre. Og så ved jeg godt, når man siger mellemområdet, så er der nogen, der siger, Simon, kan du ikke huske dengang mellemområdet lavede fuldstændig ud af kornet, og det blev noget rigtig bedst. Der er altså nogle af de der olierejer, specielt olieradis, den regner altså ingen steder for jer. Så den kunne sagtens bruge, og der er også nogle af de metoderesist. Der er forskel på olierejer, de sorter, og meget de løber op af. Så er der også nogen, der siger, at det der med mellemområdet, det er faktisk ret smart, fordi de skal først indberejes den 10. september, de må væk den 20. september. Så altså, chancen for at blive dødfødt i kontrol, den er rigtig stor. Og endelig, hvis det går galt, så har man faktisk måske lov til at tage, hvis det ikke rigtig lykkes, så kan man tage halvdelen af dem og køre videre som pligtig efterområde. Så den er altså ikke så tost. I skal lige have lært teknikken, men jeg går jo lige om lidt, hvordan det er, man kan huske fra indkøret høst. Men altså det med at lege bragt kunne også godt være et issue. Og så kigge på det der vorsæsareal. Er det kun vorebygd, der er alternativt? Kunne det være havre? Kunne det være vorevede? Hestebønder har mange, rigtig mange fat i, og måske ikke lige næste år, men begynd at overveje majs nogle steder måske, og få den ind i systemet. Og så er der nok måske mange af jer, der godt kunne stå der ved og måske tage nogle af de efterafgrøder her, indtil du så lige finder ben, som sig. Og så egentlig er det selvfølgelig helt oplagt, at er man ikke kvoletræk, så gælder det selvfølgelig om at få fuldstændig styr på udnyttelsen af husdyrgødningen. Og prøve virkelig at optimere sin gødningsplan, så at der ikke er nogen marker, der giver for mere gødning, end de har behov for. Min kollega viste i går til planlagsmødet, at variationen mellem optimum på forsøget, den går fra 5 kg ind per hektar til 249. Så det er faktisk det der at regne på. Og måske også prøve noget positionsbestemt styrke for at optimere det mest muligt. Det her er så en anden mulighed, som vi har haft lidt fat i forbindelse med vores OPTI-planprojekt. Det er cikorier sået ud i maj måned i en hvedemark. Og den er jo, går jo fint som lovpligtig efterområde. Og jeg tror nok, at udsættelsesmængden ikke kunne nok have været reduceret til en tredjedel, fordi der var rigtig mange cikorier. Men jeg tror, det er noget af det, vi skal til at lære at bruge. Jeg har sådan gået og tænkt på, kunne man smide sådan en spand på cikorier oven i gyldevogn, når man kører der i maj måned, så var de sådan set lagt ud på fuld afstand.
Altså, jeg har aldrig set fremspiringen i spekter i Sikora i... Der bliver lidt med ud. Jeg var faktisk i det her, jeg står de der med hjælp. Jeg vidste ikke, hvad det var så Sikora, så jeg synes, han skulle ud i sprøjten. Så, så en han nu, der heldigvis har spurgt om, om det, det var... Det var klogt, det var det nok ikke. Så. Men at ville, det er evnen til at kunne. Og det er det, I skal hjælpe mig til, hvad jeg siger. Det var vist det.